Velkommen til aftens fantastiske video her. Vi sidder i en Opel Astra 1.6 stationcar for 98 DNG-model. Den har en X16 XL motor, og vi skal udlæse fejlkode på den. Og det gør vi ved hjælp af papirklip-tricket her, som skulle være det populære trick. Den har haft det problem, at motorlampen lyser, når den har kørt ved høje omdrejninger. Og så bliver den på, indtil man så skal ud og køre igen næste gang, har haft tændt og slukket den. Så vi vil lige se hernede mellem gearstang og håndbremse, der sidder vores 16-pin stik. Den pin deroppe i højre hjørne her, det er pin 8. Vi skal have luset pin 5 og 6, siger de kloge på nettet. Det vil vi prøve. Jeg har et stykke ståltråd her. Det kunne også være en papirklip, som er yndet brugt. Og så vil vi stikke den ned i mellem pin 5 og 6. Det skete sådan der. Det er Opel er jo efterhånden amerikansk, så tingene skal helst ikke være for kompliceret. Det er noget GM noget det her. Styringen er så Siemens Simteknik. Det er noget med det. Det skal ikke tage glæden fra os. Så er de to luser på pin 5 og 6. Så skal vi have nøglen i. Og her der skulle tricket så bestå i, at vi kun drejer den op på 2, så der kommer juletræ, belysning i instrumentbordet, og så gælder det om at tælle blinkene. Og det prøver vi så.